Jeg skal bevise arealfunktionen. Og arealfunktionen lyder A mærke af x er lig med f af x. Det som denne her funktion også siger, det er, at når vi skal finde stamfunktionen, så ligger dets areal under grafen. Så det vi gør nu, det er, at vi tegner en kontinueret funktion. Og kontinueret, det betyder, at funktionen hverken har brud eller spring. Det vi kan vise ud fra dette, det er, at vores a af x, altså vores arealfunktion, er fuldstændig afhængig af, hvor x ligger. Det vil sige, at hvis x ligger her, så vil arealfunktionen være i det her areal også. Og det er differentieret i intervallet a til b. Nu vil jeg bevise arealfunktionen, og ved at gøre det, så kan jeg sige, at arealfunktionen er stamfunktionen til f. Ligesom i tretrinsreglen, så har man i disse trin til at skulle forklare arealfunktionen. Så jeg starter med at tegne en graf, hvor at jeg har skrevet mit a, mit x, mit a plus h, som essentielt egentlig bare er bredden. Så den kalder vi bare h, og mit b. Så det vi kan gøre her, når vi har vores graf her, så kan vi sige, at når vi går op her, så hedder denne del f af x, og når vi tager den herover, så er der en del, der hedder f af x plus h. Det, som vi kan notere her, det er, at dette stykke lige her, det er vores a i x'ene. Eller undskyld, det er vores a af x. Det er det her stykke her. Og stykket ved siden af lige her, det er vores delta a. Så det er det her, der er vigtigt at undersøge. Vi kan allerede ud fra den her sige meget om delta a. Vi kan fx sige, at dets maksimale areal, det er dette stykke her. Det er dette stykke her. Og vi kan sige, at bredden af arealet, som vi sagde, at det var h, og så har vi f af x plus h. Dette er delta a. Det er max delta a. Så vi skriver max delta a. Vi kan også sige noget om minimummet. Minimummet er dette stykke herunder. Så dette stykke herunder. Der kan vi se, at det går ind og rører f af x. Vi skal stadig gange det med h, fordi at bredden forbliver den samme. Men i stedet for den her heroppe, så har vi f af x. Det her er det minimum. Delta a. Nu skal vi til at beskrive de 3 trin, som man skal igennem for at kunne bevise dette her udtryk, som er hvad vi vil. Så det første trin her, det er trin 1, som er delta a. Dette udtryk kan også skrives således. Delta a er lig med a af x plus h minus a af x. Dette betyder, at delta a er lig med hele arealet her minus ax. Det vil sige, at til sidst har vi kun delta a. Det andet trin, som er trin 2, er dette udtryk. Delta a divideret med h. Før vi går videre til trin 3, så kan vi lave en mellemregning, der forklarer delta a divideret med h. Det, som vi ved ude fra delta a divideret med h, det er, at det skal ligge imellem maksimummet og minimummet. Det vil sige, at her har vi delta a, og det skal være mellem maksimummet
Og maksimummet har vi jo heroppe. Så det er h gange f af x plus h. Og det skal også ligge imellem minimummet, som er det samme, som er næsten det samme, bare anderledes. Det er h gange f af x. Det vi vil gøre nu, det er, at vi skal have dette lange udtryk her til at ligne trin 2, altså det originale heroppe, delta a divideret med h. Det som vi kan gøre her, det er, at vi kan slette h'erne. Det skal vi gøre ved at dividere alle de her med h. Alle disse tre udtryk skal divideres med h. Hvis vi kigger på det første udtryk her, så vil h'erne her og her gå ud med hinanden. Her er der ikke noget, som h kan gå ud med, men det er der herover, som er her og her. Dermed er vi efterladt med udtrykket f af x plus h skal ligge imellem her, og så har vi delta a her, h divideret med h, og så bliver dette udtryk her til f af x. Ja, det bliver til f af x. Det sidste trin, som er trin 3. Det, som vi skal finde ud af her, det er, at h går imod 0. Så vi har a af x her, som er lig med lim, altså grænseværdien, som vi skal finde differentialkoefficienten af arealet, og det gør vi igennem at finde grænseværdien. Og h, som sagt, går imod 0. Ved at h går imod 0, så kan vi se, at vi skal have slettet h'et herover, da det går imod 0, og så til sidst kommer der kun til at stå f af x. Vi har dette udtryk, som skal stå af delta a divideret med h, og som sagt, så kommer det her så kommer 0 til at stå herover, fordi at h er lige med 0. Og så har vi udtrykket her til sidst, som er vores originale udtryk deroppe. Dermed kan vi konkludere, at grænseværdien er f af x, og differentialkoefficienten er til arealfunktionen er også f af x, og det er det samme som at sige, at arealet til funktionen er stamfunktionen.